Så lidt over 9. 10 over 9. Så det var heldigt. Mit vækur virker igen. Jeg vil se Star Trek. Jeg skulle se TV-avis med over ikke alt det der. Dårlige nyheder af Ukraine og Rusland og det der. Så vandet er løbet ud nu. Der er der ved at komme sort snads på igen. Jeg har lige gjort det rent. Der er stadig vods. Det er mange timer siden, jeg har været bad her. Så det må jeg tænde. Så spise en lækbolle. Og robrødet plejer at hjælpe at spise. Men jeg må ikke købe det der. Jeg købte det til nærmest halv kilo chips. Jeg må ikke spise noget der. Jeg ved ikke, jeg skulle spise det. Noget af de gode robrød. Og ost. Kan jeg spise god robrød og ost? Og stop. Stop med det. Jeg rører næsten ned på 95 kilo. Så nu er jeg på vej op langt over 100 igen, jo. Så nu får jeg stoppet det der chips og slik. Så bedre jeg bare spiser også noget som det her. Jeg skal godt tage mere brød op. Jeg er sulten hele tiden. Der er noget havbrød og rød glasbap, som du skiver på. Der er også noget pålæg i fryseren at spise, så alle mulige gamle pålæg i fryseren, der ligger der mange måneder. Så jeg skulle ikke have købt det her. Der er masser af pålæg i fryseren. Så få købt noget mælk. Det kan godt være, at jeg lige skulle se, lidt af den der åndssvagt til at vise. Det er lige nået at se det på kvart over 9. Så jeg vil bare gå i seng.